mig for Freddy Jones. De to løske dæmoner in the motherfucking house. Prøv at tjek den MC, hvad er du til fastelavn? Ja, fordi du ligner en forbandet clown. GBC giver folk paranoia, og vi flasher West Coast lige præcis som Cassiopeia. Når der kommer bitches, kan jeg ikke styre mine hæmninger. Jeg er ikke mandschauvinist, nej, jeg elsker kællinger. Så der er jagt din bitch, hvad er det du ikke forstår? Du fatter frækker, hvad det er der egentlig foregår. Der er røde pletter på gulvet, tagene bare se så. Tænker du det samme som mig? Det tror jeg nok, jeg gør det to. I ved det godt, der står hjerner tænker ens. Jeg var solegårdens værste, ligesom ham de kalder Klings. Fuck ham den lang. Jeg har den skæv, forbandet af tæv. Vil du gerne smage på baggy place? Hvorfor? Gør det grimt, når man kan gøre det beskidt. Hvorfor? Vand op, når man kan drikke ren sprit. Hvorfor? Bælle Red Bull, når man kan rykke slidt. Hvorfor? Ja, dæmonerne forstår det sgu ikke. Hvorfor? Ryge småtter, man kan ryge sådan split. Hvorfor? Og det er du ret, når man kan dufte og blive skridt. Hvorfor? Lyt til os, når du ikke kan lide vores shit. Hvorfor? Ja, dæmonerne forstår det sgu ikke. Klokken er 11:30, snart tid til en lunchline. Jeg er en fucking hovnegl, bare tjek med punchlines. Hver gang jeg tjekker mit spejl, så tænker jeg, oh nej, ikke ham der igen, fuck mine. Freddy Jones, han er så fucking overline. Hvis du er frisk, motherfucker, så kommer fight. Takker nej til dit streg. Jeg er så fucking langt ud og monster blæst i forvejen. Så jeg ruller ind hver on-tight MC. Så fuck dig, grimme hippie unge, der skal brokke sig. Knipper klamme skeder, spred nogle rygter om mig. Min nævlige kind, gør en hver sjæl for leg. Lyriske dæmoner vil ikke være som dig. Dæmonspillet er startet, så kommer live. Så hvis du tænker på shit og er nede, lad mig se dig bringe hovedet til din nakke går af led. Hvorfor? Gør det grimt,